Dennis, jeg har fundet et sindssygt fedt spil til i dag. Jeg har fundet et spil, der hedder Drone Swarm Simulator, som altså er et spil, hvor det handler om at få den fedeste drone. I kan se, jeg har et hologram lige nu af en drone. Og det, der så gælder om, det er, at man sender sin drone afsted her, og så kan I se, den begynder at skyde. Og man kan så få nogle sindssyge droner i det her spil her. Så jeg glæder mig sindssygt meget til at blive lidt bedre i det her spil, sådan så man altså også kan nå en, eller sådan så vi kan komme ind til de nye verdener og alt muligt andet. Der er alt muligt sejt sted, vi skal hen. Og der er altså også en shop her, man kan købe i. Okay, senere i videoen kunne det måske være, at vi skulle prøve at købe en af de her seje droner. Eller et eller andet andet. Hvad kan man ellers købe? Så man kan have 8 droner på. Man kan købe magnet og autocollect coins. Eller man kan købe en masse coins og sådan noget. Okay, der er også en starter pack her. Det er jo genialt. Okay, det kunne man godt gøre måske. Men det må vi se på senere i videoen. Lad os se her. Der er et spin, man kan prøve. Okay, det prøver vi lige hurtigt. Vi prøver at tage et spin her i hjulet. Okay, hvad vinder jeg? Hvad vinder jeg? Hvad vinder jeg? Åh, jeg får penge. Ja, tak. Okay, det er dog kun det, er det dårligste, man kunne vinde, ikke? Men, ved du hvad? Jeg klager ikke over penge på nuværende tidspunkt. Det gør jeg virkelig ikke. Og det ser ud til, at der er en masse forskellige droner, man kan få i verden 1. Og lige nu er der vist 4 verdener, så jeg tror, det her spil, det er ret nyt. Jeg tror stadig, man skal i gang og sådan ligesom komme lidt videre i spillet. Åh, men der er også en guldkapsel. Det kunne være, vi skulle prøve at åbne den måske. Det var måske faktisk en fed idé. Hvad vent jeg? En rare starshooter. Okay, lad os bare lige åbne nogle flere af dem her. Okay, en scout. Den er kun common. Den er ikke så god. Og hvad kan vi mere få? En scout med. Okay, ved du hvad? Vi fik en rare. Det er fint. Det starter vi lige ud med. Så hvis vi trykker her, så siger vi equip. Og equip. Og okay, kan jeg have 4 på? Det kan jeg godt. Okay, 4, det er hvad man kan have på til at starte med. Og den er one-shotted. Okay, hvor nemt kunne det lige være? Hold det op. Okay, så man kan virkelig bare defeat. Okay, det går hurtigt det her. Det går virkelig stærkt. Den her har meget liv. Den har virkelig meget liv. Lad os se, hvor hurtigt vi kan smadre den. Åh, de er virkelig godt i gang, de her. Ja tak, ja tak, ja tak. Men er det her? Åh, oh, hvad er det her? What? Når man kan sætte auto på. Hvad vil det sige? Okay, det ved jeg ikke engang, hvad gør. Ej, hvor mærkeligt. Nå, så kan de automatisk attack på ting. Det er jo genialt. What? Okay, så hvis man virkelig bare vil stå FK herinde, så kan du sætte den til auto, og så attacker den automatisk ting, så du ikke behøver at være inde på spillet. Det er altså smart, det. Der er teleport her. Okay, vi kan snart komme ud til anden zone. Men jeg tænker lige, at vi skal gøre noget. Enten, hvad er det her for noget? Så vi kan enten prøve det herinde. Der kan man få nogle ret fede ting. Eller vi kan vælge at købe noget ret vildt. Jeg tænkte den her drone måske. Men hvis jeg køber den drone, så skal I derude love mig, at I går ned og joiner min Roblox-gruppe nede i beskrivelsen. Fordi i den Roblox-gruppe kan jeg altså købe noget merchandise. Og hver gang der bliver købt noget merchandise, så støtter det mig sindssygt meget. Se, den har 2 tandhjul. Okay, vi køber den. Jeg er ligeglad. Jeg er fuldstændig ligeglad. Den skader 400. Vi er nødt til at have den. Jeg er simpelthen nødt til at eje den her. Bum. Vi har købt den. Oh yeah. Lad mig få den på i stedet for den her. Ja tak. Bum. Det er den bedste drone, vi har indtil videre. Lad os se. Vi burde one-hit den der. Jo, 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 jo. Perfekt. Hvis jeg bare skal have masser af penge, så burde vi bare kunne gå rundt. Smadre de her. Der er noget der, vi kan smadre. Perfekt. Noget der. Og noget her. Okay, der er du så færdig. Det går hurtigt. What? Okay, vi kan allerede købe os videre til næste verden. Lad os gøre det. Vi køber os videre herfra. Sådan der. Masser af monitors til mig. Og så køber vi os herind. Nice. Okay, er du... Wow, de har mange penge. Hvad er det her? En swarm kapsel. Okay, den er vi lige nødt til at købe en af. Kan vi vinde noget godt? Den var kun common. Men ved du hvad? Det er ikke dårligt. Fordi den er alligevel 10 i attack damage. Hvor mine andre dårlige her, de er 3 i attack damage. Så den er faktisk ikke dårlig. Den er faktisk ret god. Og hvis det der lige bliver taget... What, man får mange penge her i den her verden. Det er jo vanvittigt. Okay, der må være noget fedt herinde, som virkelig giver meget mere. Tænker jeg. Der er også den her, vi lige kan smadre derovre. Og der er den der, vi lige kunne smadre i mellemtiden. Ej, det er jo perfekt det her. What, man får meget hurtigt egentlig. Det går helt vildt hurtigt. Men man skal have 8000 for at komme videre til næste verden. Så det tager nok lidt tid at skaffe. Men ved du hvad? Det er fint nok. Vi sætter lige automode på. Så burde det altså bare gå ud. Se, den søger ned i bunden. Searching. Så finder den en. Den angriber den. Så søger den igen. Og så finder den noget nyt. Okay, det går måske hurtigere selv at sætte den afsted. Så det tror jeg, vi lige vil gøre for nu. Men det er alligevel rimelig smart, at man bare kan sætte den på auto. Det er det virkelig. Okay, vi smadrer bare den der. Og den her. Okay, vi klarer en mulig daily quest. Er der en mulig sizing? Der er mechanic og safe breaker. Okay, man kan virkelig klare mange ting. Åh, der er meget liv!
Og vi one-hitter den næsten bare. Okay, det er sindssygt. Og der er mange af dem. De har 900 liv. Bam! Dødt. Og det giver 600 for at dræbe en. Ej, det er godt. Det er virkelig meget. Der er flere her. Jeg ved, om der kommer ting, der angriber en senere hen. Det tror jeg måske godt, der kunne. Det vil måske give god nok mening. Sådan, at det ikke er så let hele tiden. Den har 2400 liv! What? Åh, det er meget. Det er virkelig meget. Og vi smækker det bare, fordi vi har den der, der giver sindssygt godt. Ja, tak. Vi er på $9,000 nu. Lad os købe os videre til næste verden, tænker jeg. Sådan her. Vi kan lige smøre den der. Skal vi lige smøre den der, inden vi går videre? Tænker jeg nok lige, vi kan. Der. Lækkert. Og den der smøder vi. Vi smøder også lige den der på vejen. Damn. Det går ekstremt hurtigt, det her jo. Så er vi allerede herinde i næste verden. Bum. Hvor meget liv har de her? 1200 liv for en. Oh my god, det er meget. Og den her har 3000 liv. Okay, det er virkelig sindssygt meget jo. Altså, jeg tror, vi skal nok bruge nogle lidt bedre droner, hvis vi skal være inde i den her verden. Det tænker jeg helt sikkert, at vi skal. Lad os købe lidt her. Okay, hvis vi siger open. Vi fik en kylling. Den er common. Den er måske ikke lige så god. Men vi må kunne få noget bedre. Uncommon. Okay. Jamen, vi vil gerne have noget, der er rigtig godt. Noget af det, der er lidt procent chance for. Der er en gorilla. What? En gorilladrone. Den er mærkelig. Den er meget mærkelig. Okay, den fik vi simpelthen flere af. Vi skal ikke bruge så mange gorilladroner at spille. Det skal vi ikke. Og okay, har vi ikke kun råd til mere? Det tror jeg, vi har. Nej, vi har ikke engang råd til flere. What? Okay, men lad os tage den her af. Den der af. Og den der af. Fordi nu har vi altså nogen, der skader 35 og mere til end det. De skader ret meget. Så hvis vi går over på sådan en der for eksempel, så burde vi kunne destroy den ret hurtigt. Ja, på det at overveje det. Det er lidt ligesom Pet Simulator, det her faktisk. Det er næsten lige før, at det er bare Pet Simulator. Altså, man tjener i hvert fald masser af penge på at rende rundt sådan her. Og den dropper også, imens man er i gang. Sådan lidt ligesom der sker Pet Simulator. Så jeg tror faktisk, den person, der har lavet det her, har taget inspiration fra Pet Simulator for at lave det. Men det er et ret fedt spil, synes jeg. Det synes jeg virkelig, det er. What? Det går hurtigt, før det bliver smadret. Nice. Og der bliver smadret mere her. Lækkert, lækkert. Sådan der. Vi vil gerne have sådan nogle flere af de der safes. Der var sådan en banksafe før, eller de der safebokse. De er altså ret gode. Det er sådan nogle, der virkelig giver meget. Men jeg tror, de er ret sjældne. Ja, de er ret sjældne ved at spawn. Kan man købe noget for diamanter egentlig? Det kan man lige til at tænke på. Boosts. Okay, de koster ret meget. Hvad er det herinde? Kan man købe noget for diamanter måske? Det tror jeg godt, man kan et eller andet sted. Men måske vi skal videre til næste verden først. Det kunne jeg forestille mig, vi skulle. Kan man teleport gratis? Når man bruger diamanter til at købe zoner. Det er præcis ligesom Pet Simulator. Genialt. Lad os lige prøve at gå til den første verden her. Er der noget her, vi kan købe? Okay, vi har allerede 7 droner. 7 forskellige droner. Og hvad ligger leaderboardet på? Top gems for eksempel. Åh, der er meget. Top kills. Okay, hvor kan jeg se mine kills henne? Hvad, det er ikke engang mange kills, det her. Okay, så hvis man gerne vil nå at blive god i det her spil, så er det altså nu, man skal begynde, fordi de rigeste har endda kun 2,7 billioner. Det er ikke engang meget. Det er faktisk virkelig ikke særlig meget. Så hvis man bare spiller det her meget til at starte med, så tror jeg faktisk, man kan blive en af de bedste spillere i hele det her spil. Okay, det er faktisk fedt. Det er virkelig fedt. Men lad mig lige skaffe lidt flere penge her. Vi skal altså lige op på de 50.000, så vi kan komme videre til næste verden. Det vil jeg rigtig gerne. Det vil jeg super, super gerne. Okay, vi smager bare den herover. Let's go, let's go, let's go. Altså, måske man kan kæmpe mod spillere også. Det kunne jeg forestille mig måske, at man kan, eller også kan komme til det i fremtiden måske. Hvad er det her? Genialt! Okay, collection range. Ja tak, så man kan faktisk opgradere sin movement speed og mulighed derinde også. Okay, vi skal bruge en masse penge så. Eller en masse diamanter, det er faktisk det. Okay, vi skulle aldrig have købt det der teleport. Vi kunne bare bløde den her verden. Det har været meget smartere at gøre. There we go. Lad mig få en masse diamanter. Hvis jeg er heldig. Så der. Lad mig smadre. Go, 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 go. Ja tak. Okay, jeg tror også, man får ret mange diamanter af at klare missioner, så det kan man måske også gå efter, hvis man vil. Men lad os lige se herover. Kan vi købe movement speed snart, for jeg vil gerne bevæge mig bare lidt hurtigere. Det kunne være meget rart. Der, 80 gems. Kan I se? En gang imellem, så får man lige gems, og så kan man købe movement speed for eksempel. Så burde jeg være en smule hurtigere. Det er ikke meget, men man bliver lidt hurtigere af det. Og hvad er det hernede? Increase coins earned by 5%. Okay. Og man kan også købe mere damage og sådan noget. Okay, der er mange ting, man kan opgradere. Det er faktisk fedt. Okay, kan man købe flere gems? Det kunne være, at vi måske... Hvad? Okay, det er godt nok det dyreste gems, jeg nogensinde har set det her. Det skal man ikke købe. Det tror jeg ikke, man er en god idé faktisk. Fordi der får man allerede bare lige 42 gems. Det er simpelthen for dyrt at betale Robux for det.
Og jeg tror, vi vil være der nu. Vi mangler kun mega lidt til at komme ind i den der næste portal. Oh, men jeg fik lige 700 gems. Er jeg klar det der? Perfekt, vi kan købe flere af det her. Og mere movement speed. Ja tak, vi dealer meget mere damage nu. Prøv at se, hvor hurtigt det går. Ja tak, okay, og vi kan købe os videre til næste verden nu. Ah, men perfekt. Det kunne ikke være meget bedre. Lad os købe os ind her. Og lad os komme afsted. Hold da op. Det er godt nok et vildt område, det her. Og vi ser ud til at hamle ret godt op med det, faktisk. Den har 10.000 liv. Lad os se, hvor hurtigt det går. Ja, altså. Vi skader der noget på den. Det er ikke, fordi vi er mega ringe, men vi er heller ikke gode. Lad os se. Der. Ja, tak. Ja, tak. Og hvad koster de her? Ja, prøv at se her. Men man kan også købe shiny drones. Man kan få shiny. Åh, det er sejt. Der. Desert Scout. Det er ikke dumt. Det vil vi gerne have. Er der flere ting, vi lige kan få nu, hvor vi er i gang? Okay, to Desert Scout. Ved du hvad, det er fint. Det er fint nok. Vi tager dem på i stedet for, fordi de skader 89. Det er ret meget, faktisk. Det rammer damage. Så den der på, og den der på. Og hvad er de her shiny drones så? Okay, så man har en procent chance for at gøre det, men det koster så gengæld også en masse gems. Så det er lidt ligesom, at man bare opgraderer sine ting. Det giver god mening. Det er ret fedt også. Det gør det virkelig. Det koster 250.000 at komme videre. Til gengæld tjener man også ret godt. Men de nye droner koster også ret meget, så jeg ved ikke helt, om det er det værd. Altså, jeg tror, hvis jeg ikke havde købt den der for Robux, så ville jeg ikke have noget særlig langt i det her spil. Det tror jeg virkelig ikke, jeg ville. Så hvis jeg lige sætter den til auto, og så løber ind i spawn, fordi jeg vil gerne lige over og opgradere, så render de der bare rundt og gør det hele for mig. Og så i mellemtiden kan jeg stå her og åbne æg, måske. Man kan vist også opgradere, sådan, så man åbner hurtigere de der æg, eller det er ikke æg, men de der kapsler, hvor man kan vinde droner i. Det er ret smart, at man kan gøre det. Oh, det er epic! Oh my god! Oh my god, oh my god, oh my god! Den er 300 damage! Den er jo seriøst vild! Den er næsten lige så god, som den, jeg har købt for Robux. Okay, så ved man bare, det er godt, ikke? Det ved man bare, det er. Når det er, at man får en, der er så god. Der var en uncommon mere. Okay, hvor heldig kan man lige være, seriøst. Åh, der var kun 1% chance for at få den der i epic. Tror jeg. Prøv at se her. 1,54%. Okay, man kan også få en, der er 0,03% for. Jeg vandt lige mere af dem. No way. Der er så lidt procent chance for det, og jeg har lige vundet to af dem. Det her, det er nok det mest heldige, jeg nogensinde har prøvet. What? Okay, lad os lige prøve at løbe ud her. Og så lad os lige se, hvor hurtigt vi smadrer tingene, ikke? Nej, med 10.000 liv her. Se, hvor hurtigt jeg bare smadrer igennem det. Altså, det er jo ikke engang, fordi det tager lang tid mere. Overhovedet ikke, på nogen måde. Se lige, hvor hurtigt det gik. Og der fik jeg 7.500 dollars. Oh, vent, jeg har meget. Oh my god. Oh my god. Men hvad er det ellers, man kan opgradere? Golden Touch. Flere penge tjent. Increased drone storage. Det vil vi helst ikke have. Det behøver vi ikke lige nu. Ikke for nu. Fordi så mange droner har vi heller ikke endnu. Men jeg tror måske faktisk, man kan handle med droner. Jeg ved ikke, om man kan endnu. Men i hvert fald kan man i fremtiden, tror jeg. Så det bliver lidt ligesom Pet Simulator, hvor man bare skal kæmpe om at få den bedste drone i hele spillet. Det bliver fedt. Altså, jeg er nødt til at spille noget mere af det her, tror jeg. Fordi det er ret fedt. Collection range er altså opgraderet nu. Så det betyder, at vi kan nå tingene for længere afstand. Det er altså smart at gøre, tror jeg. Det tror jeg virkelig er noget af det bedste at købe. Fordi så betyder det, at man ikke behøver at rende så meget rundt igen. Ja, safe. Ja, den har 25.000 liv. Okay, vi prøver den. Vi prøver den. Kom nu. Vi kan godt smadre den. Det burde ikke være så svært igen. Vi skader ret meget nemlig. Vi er allerede halvvejs. Ej, ikke gå på den. Han skal ikke gå på den. Han behøver ikke gå efter den. Nej, han gik efter den. No. Okay, men jeg tror, jeg får størstedelen. Ja, tak. Det gør jeg. Oh, der er en safe mere. Oh, jeg var først på den. Det må betyde, at jeg får mest, ikke? Eller noget. Det tror jeg ikke, det gør. Lad mig bare få en masse her. Lad mig bare få helt vildt meget. Vi smadrer den. Det går hurtigt. There we go. Let's go. Og det giver mega mange penge. Der er en safe mere. Hvad sker der for dig så mange lige nu? Okay. Og vi er allerede halvvejs til næste verden, fordi jeg får alle de her safes. What? De giver så mange penge. Det er helt vildt. Hvad er det, jeg får, når jeg smadrer den? Altså lige nu, der giver den bare hele tiden sådan 2.000 dollars, ikke? Når den bliver smadret, tjener man 14.000. Okay. Og når de giver mig 1.000 gems. Som jeg kan bruge på at opgradere collection range. Perfekt. Sådan. Okay, vi er begyndt at tjene ret mange penge i det her. Men jeg tror, jeg vil stoppe videoen, inden vi når for langt i spillet. Hvis I godt kunne tænke jer se mere af det her Drone Swarm Simulator, så gå ned og smid et kæmpe like på videoen. Og subscribe til min kanal, det vil jeg blive mega, mega glad for. Fordi så kan vi altså komme op mod de 20.000 abonnenter, hvilket kunne være mega, mega sejt. Og ellers, så tænker jeg bare, at I kan join min Discord-server i beskrivelsen. Tjek min Roblox-gruppe ud. Tjek min merchandise ud. Og ellers ses vi bare i næste video alle sammen. Hej!